her er hun. Min AVP, Dragon Lore. Det her er et, et våben, som jeg har instant smask mig i. For et par uger siden, så tænkte jeg, at jeg, jeg kunne egentlig godt tænke mig en Dragon Lore. Der havde den været ude i rigtig lang tid, og jamen, sygt rare våben. Jeg ville så gerne have en Dragon Lore. Så det kom altså til at, ske for mig. Øhm, og nu skal I høre, hvordan jeg fik den. Det var nemlig øh, et kæmpe win for mig at øh, jeg vandt den på den her måde her. Øhm, så det hele starter med, at jeg på Twitch et par livestreams har snakket meget om, at jeg gerne vil have en Dragon Law, og, og, hvor meget sådan en egentlig vil være. Og jeg tænkte, jeg går efter en Dragon Law field Tested. Den har lidt scratches, men, men fuck nu det. Det er nok til mig. Jeg har ikke, jeg har ikke tænkt mig at gå ud og, og, give sygt meget mere for en Factory New eller Minimal Rare. Så jeg besluttede mig for at få en field Tested. Og lige pludselig så går snakken jo i hele Danmark, op på Twitch, op på Steam, op på andre livestreams og på YouTube, og slå vil have en Dragon Law. Og, og, det blev lige pludselig til noget, noget vanvittigt noget, hvor jeg fik en masse trade offer så folk, som var fuldstændig vanvittige. Altså helt hen i vejret. De vil have nærmest alle mine knive og alle mine våben for den Dragon Law, fordi altså, altså de kunne lige så godt prøve jo, men det vil jeg simpelthen ikke give for den. Jeg er meget nær i. Øhm, der kommer så den her dude her, som, som sætter også et, øh, altså et faktisk vil jeg sige, en, en færre trade-in, men han vil have min øh, StatTrak-havl. Øh, jeg, jeg ved ikke helt, om det, om det er fair nok, fordi at min stattrak Cowl den er rimelig meget værd. Hvor meget den er værd, præcis, det har jeg ikke rigtig lige, nogen anelse om lige nu. Men den vil han have. Han vil have min m Lee Slaughter, han vil have min Karambit Tiger Tooth, og den vil jeg heller ikke af med. Min Karambit Tiger Tooth. Never, ever, ever. Og han vil have min MVP Asimov StatTrak Battleskjerd men den er øh, minimal wear look. Det vil sige, at den har ikke et eneste scratch nogen steder. Den ligner minimal wear. Det vil han have, og jeg øh, siger nej tak til traden, men jeg vælger så til for den her fyr her, og jeg kigger på hans profil, det ser egentlig meget engelsk ud og så videre der, så nå. jeg skriver hello sir, og så kører, så kører snakken jo med, at jeg vil jo gerne have hans ABP Dragon Law. Og hvad vil, hvad, vil han give, hvad vil han have for den og så videre der, og han, Altså, jeg sidder der og er fuldstændig... Altså, vil han ikke have mere? Så vi ender ud i en trade med en, min M9 Slaughter. Der har en Diamond, som jeg altså er rigtig, rigtig glad for. Men den må vi vink farvel til. Øh, min Carambit Crimson Web, som jeg egentlig ikke bruger så meget. Det gør jeg ikke. Så den kan jeg godt tåle at komme af med. Min elskede AWP øh, Star Trek, Asimov. Og min AK Vulcan Star Trek. Og alt det til sammen, øh, som jeg har smidt i min trade, det er... 675 euro. Og 675 euro, det er altså 5.000 kroner. Jeg har lagt 5.000 kroner skins øh, i til ham for den Dragon Law, som han havde. Hans Dragon Law, den var minimal wear. Den havde ikke et eneste ris. Den havde, altså jo, den havde lidt bagpå. Men det er, jo, det er jo ikke noget, som man rigtig kan se, når det er, man sidder og spiller med den osv. Altså fuck det. Om den så havde Scratchy, så ville det ikke betyde så meget for mig, fordi at det var en Dragon law. Det, det er så vildt at have en Dragon law. Nu kom tiden til, at vi skulle finde ud af, øh, hvor meget hans Dragon Lore egentlig var med. Og jeg var godt klar over den. Øh, jeg sad og regnede lidt på det, og jeg var godt klar over, at hans AVP Dragon law måske var en lille smule mere værd. Så han, han havde accepteret traden osv., men inden at traden var totalt accepteret, så har Steam jo fået den ting med, at man skal ind på sin mail, at acceptere. Jeg var hurtigt inde på min mail at acceptere. Der kom nogle fejl op side siden af der, men lige pludselig så stod der, at den var accepteret. Og, og så kom, så var det jo bare, at jeg ventede på, om han ville acceptere. Og jeg ved ikke helt. Ah, han, han troller mig nok, tænkte jeg. Og jeg gik ind og, og brugte tiden i at spille en højhusserver, hvor der lige pludselig står nede i chatten, at jeg havde traded mig frem til en AVP Dragonlord. Og der, på det tidspunkt, sidder jeg også på TeamSpeak med Raptor og nogle andre, og råber og skriger, jeg har fået en AVP Dragon Law. Så det er bare heldigt, at han mødte mig, og, og, han var tilfreds, og jeg var tilfreds, selvom at jeg vandt på traden. Og han var pisse lykkelig, det var han virkelig. Han havde fået, hvad han ville, han havde fået de der lækre våben, som han ville, og, og det havde han synes var det værd. Det viser sig så, at hans Dragon Law er 10.000 danske kroner plus i værdi. Det viser sig så, at hans AVP er over dobbelt så meget værd. Så jeg sidder der. Holy fuck, vil han ikke have mere? Jeg har kun lagt 50% af det, som den AVP egentlig overhovedet var værd ind. Mit var 5.000 danske kroner i værdi. Hans AVP var 10.800 kroner. VÆR! Men at den lige præcis er over 10.000 danske kroner værd, det finder vi selvfølgelig først ud af efter, øh, hvilket hyper os alle sammen endnu mere. Altså, jeg begynder at råbe og skrige endnu mere på TeamSpeak, fordi jeg egentlig troede, at det var tæt på at være en fair trade, men, men det viser sig så, at hans våben er meget mere værd. Så det er historien om min Dragon Lore. for satan, mand. Nej, hvor er jeg glad for den. Og øh, hvis du ser den game, så pas på, fordi den rammer med HS. He says, you in Counter-Strike.